hvor er det bare dejligt at, hvad skal man sige, at have fri i dag. Og det her med at komme ned og gå ved stranden, det er faktisk lang tid siden, jeg har været nede i det her område og gå. Det er nede ved Arnager her på Bornholm. Ja, der er virkelig smukt. Også det her med at lytte til bølgerne, og der er meget fuglesang også, og ja, det man så også ellers opdager på sin vej, det er bare så fedt og fantastisk og groundende. Ja. Og det er sådan lidt solskin ind imellem, men det er også dejligt, det er sådan lidt skiftende i det vejr. Og så håber jeg snart, at jeg finder en lækker plads, hvor jeg kan hoppe ud i det her. Det er også bare noget, jeg synes, der er rigtig fedt. Og det er rensende for kroppen og for sindet. I love it. Hej hej.